Ligger det rystet? Er det nej, nej, nej. Lad være med at gætte ind i det der. Lad være med at lave sådan noget der. Det gider jeg ikke. Du virker rustet. Hvad fanden får du til for? Så må du da svare på mit første spørgsmål. Hvad kan jeg gøre? Du skal da lade være med at stille så åndssigt. Jeg kan ikke der andet. Det kan du da. Hvad skal jeg gøre? Det der er først. Lad nu være. Lad nu være med at falde ned i den. Bare fordi det er det. Lad være. Ellers så fucking kommer sig undskyld bagefter. Når du fucking falder ned.